For uden græs kan man også være allergisk over for hassel, birk, elm og flere andre typer pollen. Birkesæsonen blev skudt i gang i begyndelsen af april. Birkepollen er ifølge Astma Allergi Danmark den pollentype flest danskere har allergi overfor. Tørt med en del sol, dog på Bornholm mest skyet og enkelte byer. Temperaturer op mellem 13 og 18 grader, varmest i de sydvestlige egne. Vinden bliver lidt til frisk omkring nord, ved kysterne stedvis hård vind og enkelte steder op til kuling. Nyhederne på Radio 4 blev redigeret og læst af Thomas Sand. Nu skal du høre Jyllandspostens podcast, hvis du vil vide mere. Det er surt at finde en gul seddel i forruden af bilen. Nej tak! Det kan for nogen være endnu mere surt at få tilsendt en parkeringsbøde længe efter, at man åbenbart har lavet en fejl. Vi har i hvert fald set eksempler på, at der er gået op til 2 måneder. En såkaldt usynlig parkeringsbøde. Det oplever flere af jer derude, og I har derfor oversvømmet journalist Amalie Tiden med frustrerede mails og spørgsmål om de usynlige bøder. Hun er derfor dykket dybt ned i den ophedede debat om usynlige bøder, og helt op til ministeren, der er i åbent opgør med parkeringsbranchen om, hvorvidt de her usynlige bøder overhovedet bør eksistere. Nu kan jeg i hvert fald ikke sige det meget mere tydeligt. Det skal stoppe. Men kan man stoppe teknologien? Og hvad stiller man op, hvis man vil klage over en bøde i et uigennemskueligt og ansigtsløst system? Alt det får du i dagens afsnit. Velkommen til Hvis du vil vide mere. Mit navn er Tine Toft. Amalie, hvad er det, man skal forestille sig? Hvordan får man sådan en usynlig bøde? Du skal forestille dig, at du kører ind på en parkeringsplads. På vejen derind, så er der et kamera, der registrerer din nummerplade. Du parkerer et eller andet sted, og når du skal ud igen, så bliver din nummerplade igen registreret gennem et kamera. Så det her system kan altså se præcis, hvornår du kørte ind på pladsen, og hvornår du forlod den igen. Problemet er, hvis du får en bøde, altså hvis du gør et eller andet forkert, så modtager du først bøden flere uger eller nogle gange måneder efter i din postkasse eller i din e-boks. Okay, der kan gå så lang tid, før man får bøden. Altså, vi har i hvert fald set eksempler på, at nogen først har modtaget p-afgiften op til 2 måneder efter. Og vi har også set eksempler på, at folk har begået den samme fejl igen og igen, fordi de ikke vidste, at de havde lavet en fejl. Man risikerer simpelthen at begå den samme fejl igen og igen og igen, og så op til en måned efter kan man få op til flere bøder måske. Ja, det har vi også set eksempler på. Amalie, vi er jo kolleger her på Jyllandsposten. Du sidder lige ude på erhvervsredaktionen. Og i løbet af de seneste måneder har du sammen med Magnus Løbner Rosenberg skrevet en hel masse om de her usynlige bøder. Hvad skete der med din indbakke, da du begyndte at skrive om usynlige bøder? Jamen, jeg har aldrig fået så mange henvendelser før. Altså på noget som helst andet, jeg har skrevet. Og det er for folk i hele landet, i alle aldersgrupper. Og udover det, så har jeg jo fået en masse opkald fra søde mennesker derude, der bare gerne vil fortælle mig om deres historie, og hvorfor de er frustrerede. Så jeg har haft nok at se til. Og hvad er det for nogle henvendelser? Det er jo alle sammen folk, som mener, at de har fået en uberettiget bøde, og flertallet har også allerede været i kontakt med p-selskaberne uden held. Og det er ligesom efterladt meget frustreret, som en ældre herre i Jylland, der skrev, at han var kommet til at taste et nummer forkert, tror jeg, da han skulle registrere sin nummerplade. Så har han fået en p-afgift. Han har forsøgt at skrive til selskabet flere gange. De havde ikke rigtig svaret. Til sidst ringede han til dem. Han har på en eller anden måde fået et nummer. Og så sagde de, at han kunne henvende sig til hovedkontoret i Tyskland. Det var han sjovt nok ikke særligt tilfreds med, og så skrev han til os. Og særligt så brokker folk så over, at de har haft svært ved at komme i kontakt med de parkeringsselskaber, der har udstedt bøderne. De føler ikke, de får noget hjælp, når de kontakter selskaberne. De føler ikke, de bliver lyttet til. Så de er frustrerede og føler, at det går over deres retsfølelse. Det er jo egentlig også en af grundene til, at vi tager fat i den her historie, fordi at teknologien udvikler sig, og ansigtsløse systemer. Man kan ikke bare regne med, at man kan ringe til nogen eller få et navn på nogen, man skriver en mail til. Og det er det her jo på en eller anden måde også et eksempel på. Og bare lige for at forstå helt præcis de her usynlige bøder, hvordan ved man, at man kører ind et sted, hvor der er nummerpladescanner for eksempel?
Det bør stå på skilte på pladsen. Så der er nogen, der har oplevet problemer, fordi at det er nogle sorte skilte, og hvis det er mørkt, så er det ikke altid, man kan se dem. Men der bør altså være skilte på P-pladsen. Okay, så man ved, jeg kører ind her et sted, min nummerplade bliver registreret. Hvordan betaler man så? Alt efter hvilket selskab der er, så har man op til 48 timer, og så kan man enten gøre det via en automat, eller også kan man gøre det gennem en app. Og P-selskaberne mener jo, at de ligesom gør bilisterne en tjeneste ved, at de får helt op til 48 timer, før de faktisk skal betale. Altså udover at alle nok synes, det er frustrerende at få en bøde, hvad er det så kritikken går på af de her usynlige bøder? Kritikken er, at får man en bøde, man ikke ved, man har fået, så har man jo ikke mulighed for at dokumentere sin egen parkering. Altså det er jo det færreste af os, der tager billeder af vores parkering og af vores kvittering hver eneste gang, vi parkerer rundt omkring i landet. Så det vil sige, hvis du har fået en bøde, du mener, du ikke burde have fået, så har du ikke rigtig nogen dokumentation for, hvad du egentlig har lavet. Så hvis du laver en indsigelse til P-selskabet, så har du ikke rigtig andet end dine egne ord på din side. Det kan måske også være svært at huske præcis, hvordan man lige parkerede for, hvad kunne det være, hvor lang tid siden det kunne være en måned siden. Ja. Så selvfølgelig kan man ikke huske det, og det er det, som er den helt store kritik af de her usynlige bøder, at det simpelthen fjerner folks mulighed for selv at dokumentere. Hvis man skulle tage et konkret eksempel, hvad kunne det være? Jamen, jeg talte med en familiefar i Jylland, der flere gange var kørt ind på sådan her parkeringsplads med nummerpladeregistrering. Men han havde aldrig parkeret bilen. Han havde simpelthen bare holdt der for at sætte sin søn af. Der har han så åbenbart været der i 6, 7, 8 minutter, altså igen uden at parkere og uden at slukke bilen, før han er kørt ud igen. Og der har P-selskaberne en regel om, at hvis man opholder sig på pladsen i mere end 5 minutter, så skal man betale for sin parkering. Så han har kørt ud igen, uden at betale, for det vidste han simpelthen ikke, han skulle. Og dem har vi set rigtig mange eksempler på. Men er det ikke ens eget ansvar at sætte sig ind i de regler, der er på den parkeringsplads, hvor man nu holder? Jo, det er det selvfølgelig. I forhold til ham, familiefaren i Vejle, så sendte han også billeder af skiltningen, hvor det ikke fremgår, at man maks må være der 5 minutter uden at betale. Men vi kan selvfølgelig ikke afvise, at der er andre skilte på pladsen, vi ikke har set billeder af. Okay, så man kan altså stå i en situation, hvor man får en bøde i sin e-boks eller postkasse flere uger efter, op til en måned efter, og så skal man lige tænke, hvordan var det lige, jeg parkerede der? Hvis man så er overbevist om, at man har parkeret rigtigt, hvad sker der så? Hvem skal man klage til? Jamen, de fleste de har meget svært ved at finde et telefonnummer eller en mailadresse på det pågældende P-selskab. Typisk så har de en klageformular på deres hjemmeside. På Apcoas, som igen er det største P-selskab, der har man 250 tegn til at beskrive situationen. Som journalist ved jeg, at 250 tegn det er ikke særlig meget. Og så kan man ellers vente på, hvad P-selskabet siger. Og typisk, eller i hvert fald dem vi har hørt fra, der har de jo så givet afslag. Og så kan bilisten vælge at gå videre til parkeringsklagenævnet. Og det bliver vi lige ved det her selskab Apcoa, et af de selskaber, der bruger den her teknologi. Hvad sker der, når I prøver at kontakte dem som journalister? Jeg skulle også starte gennem en kontaktformular, hvor jeg anmodede om at få et interview med en talsperson eller med direktøren. Det afviste de, og så efterfølgende så er al kontakten sådan set været igennem e-mails. Det endnu mere spøjse ved det har været, at jeg ikke har kunne få oplyst hverken navn eller stilling på nogle af dem, jeg har kommunikeret med. Så jeg ved sådan set ikke, om det er en pressemedarbejder eller en jurist. Og jeg har spurgt, hvorfor. Og der var selskabets svar, at de ligesom har problemer med, at nogle af deres medarbejdere kan blive antastet på gaden, skulle jeg til at sige. Men altså, at de er bange for, at der sker noget chikane. Og så spurgte jeg, om de virkelig også var bange for, at journalister ville begynde at chikanere deres medarbejdere. Og det svarede de aldrig på. Men jeg har simpelthen aldrig nogensinde oplevet, at jeg ikke kunne få at vide, hvem der jeg kommunikerer med som journalist. Og I har jo så ikke kunne få et mundtligt interview på noget tidspunkt fra Apcoa. Og i al den tid har der simpelthen aldrig været et navn på en pressemedarbejder, for eksempel. Altså her for en uge eller 2 siden, der fik vi pludselig et svar, hvor der var et navn på en jurist. Og vi tænkte,
gud, de har rent faktisk lyttet til os. De kan godt se, at det fremmer dialogen, at man ved, hvem det er, man snakker med. Men så dagen efter fik vi en ny mail, hvor der stod, at det var sgu en fejl, og vi skulle se bort fra det navn. Så nej, jeg ved ikke, hvem jeg ellers har kommunikeret med. Okay, så den eneste gang, I har haft et navn, en at kommunikere med, der var det faktisk en fejl? Yep. Selskabet her, kan de have en pointe i, at det kan opildne til trusler? Altså, puster vi også til flammerne ved at skrive om det og lave en podcast? Altså, det er jo ikke sådan en hemmelighed, at nogen måske godt kan hisse så meget op over, for eksempel parkeringsbøder. Altså, jeg er slet ikke i tvivl om, at parkeringsvagter derude nogle gange skal stå model til rigtig meget, og det er selvfølgelig overhovedet ikke i orden. Men vi har fokuseret meget på de metoder, selskabet bruger, og det kan jo heller ikke være sådan, at man ikke kan beskrive et selskabs aktiviteter, fordi der er nogen derude, der ikke så godt kan lide det selskab. Så det mener jeg bestemt ikke, at vi gør. Bare lige for at få ridset op, hvad man egentlig må her. Hvad siger loven? Altså, bekendtgørelsen er egentlig meget tydelig, umiddelbart. Der står, at en p-afgift altid skal placeres i forruden eller gives til føreren. Og så er der en undtagelse, og det er, hvis det simpelthen ikke har været fysisk muligt at placere p-afgiften i forruden. Okay, hvis det ikke har været fysisk muligt? Ja. Fordi? Altså, jeg spurgte transportministeren ind til det her i sidste uge, da jeg interviewede ham, og hans eksempel var, hvis man for eksempel, hvis der opstår en konfliktsituation, og bilisten bliver utrolig vred på p-vagten, og ligefrem skubber p-vagtens hånd væk, for eksempel. Det vil være en undtagelse. Okay, det kan godt være lidt forvirrende med bekendtgørelserne, og hvad der egentlig er op og ned. Prøv lige at beskrive, hvad er det for en kamp, der er i gang om de her usynlige bøder? Altså, vi har lidt kaldt det et opgør, fordi det faktisk stod på i årevis. Og på den ene side har vi parkeringsselskaberne og deres brancheforening, og på den anden side, der har vi altså både transportministeren, vi har forbrugerombudsmanden, og vi har FDM. Og det, de har diskuteret i årevis, det er sådan set kun 2 sætninger, der står i en bekendtgørelse fra 2014. Og det er simpelthen tolkning af de her regler, der er til debat. Det er så ikke lykkedes jer at få et interview med Arcoa, men I har så talt med brancheforeningen for parkeringsselskaber. Og i brancheorganisationen, der har I jo talt med Jørgen Pedersen, som i jeres artikel kalder parkeringsbranchens grand old man. Jeg skal nok linke til hele interviewet med ham i episodebeskrivelsen til dagens afsnit. Hvad er Jørgen Pedersen og brancheorganisationens argument for, hvorfor de bruger det her system? Jamen, de synes jo, at det er super smart, både for p-selskaberne, men også for bilisterne. Igen fordi, at de slipper for at stille en p-skive, og de har op til 48 timer typisk, til rent faktisk at betale for deres parkering. Og så laver de en pointe flere gange om, at det er jo et fåtal, der faktisk bliver vrede over det her system. Deres argument er, at i og med, at de bruger ANPR-systemet, og at dermed ikke har nogen parkeringsvagter, så har det jo ikke været fysisk muligt at placere en p-afgift. Så som reglerne ser ud nu, så mener de, at det er deres fulde ret til at gøre, som de gør. Så det lyder altså fra dem, at de holder reglerne fuldstændig? Ja, fuldstændig. De mener ikke, de gør noget som helst forkert. Og ANPR, bare lige for en god ordens skyld, hvad er det? Det står for automatisk nummerpladeregistrering. Han mener jo, at teknologien går i den retning, og det gør det jo sådan set også i udlandet. Så han mener sådan set, at reglerne, som de er nu, er lidt forældet, og man bør kigge på dem igen, så de følger med den teknologiske udvikling. Kan brancheorganisationen ikke også have en pointe i det? Altså, at teknologien går den vej. Altså, man kan ikke bare rulle tiden tilbage til dengang, man ikke kunne automatisk scanne nummerplader og få en bøde. Altså, har brancheorganisationen ikke en pointe i det? Altså, jeg spurgte transportministeren om det samme, og han sagde mere eller mindre, at han har intet mod teknologien og teknologiens udvikling, men man skulle stadigvæk følge reglerne. Og så sagde han også, at han altså ikke havde fået nogen forslag fra parkeringsbranchen endnu på, hvordan man ellers kunne gøre det. Vi har også været i kontakt med brancheorganisationen. Her har Jørgen Pedersen svaret noget af det samme, som han svarer til jer. Altså, at de mener bestemt, de holder sig inden for bekendtgørelsen. De støtter sig op af advokater med kendskab til regelsættet og den praksis, som parkeringsklagenævnet indtil for nylig fulgte.
Han opfordrer derfor transportministeren til hurtigst muligt at få parkeringsbekendtgørelsen bragt ajour i forhold til den teknologiske udvikling. Ingen kan være tjent med den nuværende usikkerhed. Det mener de altså heller ikke, at nogen kan være tjent med. Så vi har altså på den ene side en brancheorganisation, som mener, de følger reglerne, og så kommer vi så til ministeren, for der er ingen tvivl om, at den her diskussion, som handler om et stykke papir, eller fraværet af et stykke papir, også florerer på gangene på Christiansborg. Og det er altså kommet helt til transportminister Thomas Danielsen, som du har talt med. Hvad er det helt præcis, han siger? Jamen altså, han ryster lidt på hovedet, for han mener jo sådan set, at reglerne er meget klare. Så loven er fuldstændig klar, og derfor så er jeg faktisk noget forundret over, at der er nogen, der mener, at man kan fortolke på det. Jeg kunne også godt fornemme, at han er ved at være lidt træt, men jo sige, at ifølge Transportministeriet i hvert fald, så på de her... Efterlader det her egentlig de danskere, som parkerer lige nu og får nummerpladerne scannet? Altså både ministeren og FDM og så videre, de anbefaler, at folk de simpelthen gør en indsigelse, så snart de har fået en bøde, som de ikke mener, de burde have fået. Så det var faktisk op til den enkelte dansker at tage kampen et eller andet sted, som det så ud lige nu. Hvis man så står i den her situation og har fået en bøde i e-boks eller postkassen, og man gerne vil klage, prøv lige at skære helt ud i pap. Hvad er det, som man kan gøre? Så skal man starte med at gå ind på hjemmesiden for det parkeringsselskab, der nu har udstedt bøden, og så skal man typisk udfylde en klageformular. Så går der noget tid. Det er ikke helt til at vide, hvor lang tid der går, men så vender de formentlig tilbage og giver dig afslag, eller også så vælger de at slette p-afgiften. Hvis de giver dig afslag, så har du en anden mulighed, typisk, og det er at tage sagen videre til parkeringsklagenævnet, som er et privat nævn, der behandler de her sager. Og der kan der så også gå nogle måneder, før man får svar der. Og hvad har parkeringsklagenævnet afgjort indtil videre? Jamen, vi har kunnet se, at i sager om usynlige bøder i hvert fald, så har de hidtil haft tendens til at give parkeringsselskaberne medhold. Lige indtil midten af marts, hvor de pludselig begyndte at give bilisterne medhold. Og det var omkring samme tidspunkt, som de var blevet indkaldt til et møde i Transportministeriet, hvor, så vidt de ved, fik fortalt, hvordan reglerne altså skal tolkes. Men vi har prøvet at spørge parkeringsklagenævnet, om de har ændret praksis, og der svarede de, at det kommer an på den enkelte sag, så det vil de ikke udtale sig om. Okay, det er også spændende at finde ud af, om der så er noget der ændrer sig i forhold til praksis. Når der er mange, der skriver og spørger jer, er der andet, man skal vide om, hvad man skal gøre, hvis man står i den her situation? Skal man altid tage et billede af den måde, man så har parkeret, for eksempel, hvis man kører ind i et sted uden p-vagter, eller hvor man ved, at der er nummerpladescanner, for eksempel? Det er der ikke rigtig nogen, der gider at bruge tid på. Altså, jeg vil sige, at vi har været i kontakt med flere, som har haft held med at henvise til ministerens udtalelser, eller forbrugerombudsmanden, som desuden er enig med ministeren, når de har gjort en indsigelse. Så simpelthen vedhæft udtalelserne eller en artikel, og så kan det være, at måske parkeringsselskaberne vælger at trække bøden. Og hvis man nu gerne vil henvende sig til dig, hvis man sidder derude og har fået en bøde, måske efter Thomas Danielsen som minister har sagt, at det skal stoppe, hvor kan man så kontakte dig? Det kan man gøre på mail, og den hedder alt@jp.dk. Amalie Tiden, mange tak for at komme i studiet. Selv tak. Selskabet Amcora har også afvist at stille op til interview hos os her i podcasten. Vi har spurgt, om det er rimeligt, at der kan gå så lang tid, inden man modtager afgiften, om de har tænkt sig at blive ved med at uddele dem på den måde, de gør nu. Det har de ikke svaret på. De har efter deadline svaret på skrift fra en pressemail uden navn. Her skriver de, at transportministeren ikke har været i kontakt med selskabet. De henviser til brancheforeningens hjemmeside, hvor man kan finde den juridiske rådgivning, parkeringsbranchen har fået om, at deres praksis er inden for regler.
ude på den anden side. Og det er jo en relativt lukrativ forretning, hvis du kan masseskalere det ud over mange lande i Europa. Og så det vil sige, at når du også refererer til opkald, så er det fordi, du blev ringet op af en, som har været udsat for det her. En, som havde købt aktier, som han mente, at du havde anbefalet, og så brokkede sig. Kan du lige prøve at forklare det opkald? Jamen, jeg bliver bare ringet op, og så for en fortvivlet person, som spørger, hvad han skal gøre. Han har investeret i den her aktie, og jeg må så sige, at jeg er lidt tvivl om, hvad du taler om, og så da han så ligesom får sat ord på det her med en WhatsApp-gruppe, og er det ikke dig, der ligesom har anbefalet, og jeg så forklarer om, at der er jo tale om et stort svindel. Og desværre jo så har han misset de her artikler, der har været i både Berlingske og Børsen, og jeg har jo også selv været ude så mange steder, som jeg overhovedet kan. Helt sociale medier advarer sig forbi, og han er jo så blevet lukket ind i det her, og har jo så tabt en masse penge. Og der er et ord, der går igen, som jeg sådan hæfter med, fordi altså, jeg tror, at mange mennesker er blevet ret gode til ligesom at i hvert fald være lidt op på stikkerne, men han bruger det her ord grådighed. Ikke? Det var jo min egen grådighed, der ligesom gjorde, at man søger de her hurtige gevinster, og det er på mange måder desværre lidt det, der er den tidsalder, vi lever i. Og det er jo også derfor, min største bekymring omkring alt det her finansielle svindel, der foregår, er jo faktisk mod de unge mennesker. Ikke? Jeg har selv en nevø på 18 år, og der er altså hele det her med at leve det her flashy, hurtige liv, hvor du har succes og tjener penge og sådan noget. Og den her, det kan man bare lige gøre på aktier og krypto, så det er enormt farlig tidsalder, vi lever i. Så virkelig, altså det der er min største bekymring, det er mit største håb, det er, at vi kan få de her unge mennesker til at være ekstremt mistroiske. Og jeg ved jo fra de cybersecurity-folk, jeg snakker med i Saxo Bank, og det skal sige, at Saxo Bank har jo været en outstanding tidligere medarbejder, eller virksomhed for mig, som jeg har været ansat i. De hjalp jo med virkelig at få lukket meget af det her ned på Meta. Og de siger jo, altså 70% af al svindel anslås jo at køre på Meta. Jeg vil bare lige hurtigt sige her, hvor falder det, det jeg sagde, sådan, hvad der kører lige nu i EU. Der er jo rigtig mange lande, der har presset på nu over for EU-kommissionen. Og nogle af de ting, der går igen nu, det er, at man faktisk måske vil lave nogle nye regelsæt. Du kan faktisk ikke få lov til at køre reklamekampagner på de her sociale medier omkring finansielle produkter og investeringstips, medmindre du er reguleret af en finansiel myndighed i et land. Og det vil jo virkelig sætte et hegn op omkring, hvem der ikke lever. Det vil sige, så kan Michael fra Sterner få lov, fordi de er reguleret af Finanstilsynet, men du ved, en eller anden influencer vil så måske være ekstremt begrænset i at kunne lave alle de her ting. Men jeg synes jo, jeg er ikke prominent nok til at prøve at være i den her situation. Jeg tror, jeg har haft en enkelt falsk Twitter-konto i mit navn, og det er det, som jeg har været udsat for. Jeg tænker, det må være en helt forfærdelig situation at være i. Men jeg advarede på Twitter, som jeg stadig kalder det, på X, om at hvis man så noget fra Peter Garnø, jamen, fordi han er jo ikke på Twitter eller X, jamen så skulle man altså ignorere det. Og der var en falsk konto også. Og jeg liggede også til den her artikel. Og så var der en, der sagde, jamen det er finansfolk selv udenom. Jeg siger, hvorfor er det det? Jamen, når man går ud og lover 8.000% i afkast, så er det da klart, at man udsætter sig, at der er nogen, der vil gøre det sådan. Jamen, det har jo aldrig lovet. Det er jo præcis den svindel, vi prøver. Sådan at sige, at man skal lade være med at falde for. Og jeg tror, at et for mig meget vigtigt budskab i det her, det er, og som jeg også siger, hver gang, at nogen kommer til mig og taler om aktier og renter og omlægning og konvertering og alt muligt, som folk har en tendens til at gøre med folk i finansbranchen, måske også hvis man er ude og tale i medierne om det, jamen investeringer skal i virkeligheden være rigtig, rigtig kedelige. Altså, man skal ikke jagte, altså det er som at lægge alt på rød på en roulette, hvis man jagter de der meget hurtige og meget, meget store afkast. Og det tror jeg ikke, der er nogen professionelle, der nogensinde vil gøre. Og derfor, hvis der er noget, der lyder for godt til at være sandt, eller lyder meget ekstremt, så vil jeg sige 100 ud af 100 gange, så er det ikke en professionel investor, der kommer ud med den anbefaling. Fordi det er jo strider mod al den faglighed, som vi nok nu taler lidt på Peters vejen, så det nu er ret mig men at det strider mod al den faglighed, som vi gerne vil stå for, når vi går ud og taler i et radioprogram som det her, eller skriver ting på de sociale medier, der hvor vi nu engang er. Men jeg vil så prøve lige at skitsere den her svindel, som du også gjorde før, Peter, bare så folk er helt med. Måske ofte ser man i de her svindeltilfælde, at det er lidt mere klodset form for svindel. At det er en bankkonto, du skal overføre nogle penge til. At det er en, der ringer op og siger, at der er nogle sikkerhedsproblemer på din bank, og du dermed lige skal teste, og du skal afgive nogle kontooplysninger og nogle andre ting. Men det, du skitserer her, er jo ret sofistikeret i den forstand, at du går jo ind og køber en helt legitim, eksisterende virksomhedsaktie
Men de her mennesker har så bare investeret i den først, og når der er meget lidt, det vi kalder likviditet i, altså meget få penge, der bliver investeret i de her bestemte aktier, jamen så skal der meget lidt til for at påvirke kursen meget op.